Okay, hva'? Sådan noget eller andet. Jo, jeg tror det var, ja, jo. Det er jo noget milliard. Jo, 1600, jeg tror bare 1600, det var rigtig Ja, ramt. der er kort. Ja. Men jeg er rimelig sikker på, at det var enten 1600 eller 2400. Og der er 3 eller sådan noget. Det er fint. Er det dig så? Skal jeg filme noget? Nej, så jeg tænkte bare, så kunne jeg filme dig, så kan du Nå, så kan jeg sætte dig til sidst. Ja. Det er også godt. Skal vi gøre sådan? Ja. Kom så, det er guld. Jo. Nå, der er begge. Mhm. Så er der Vigga igen. Kom så, med noget guld. Eller noget en SR, det må gerne være en... Men vi er da heller ikke garanteret noget her i booster. Vi ikke, nej, man er ikke garanteret noget som helst. Vi kan også få sådan 4 guldkort, hvis vi er heldige nok. Hvis vi nu lige gider nok. Nu ligger den noget for lille. Tænketan 27. Nej, kom on. Ja, de slipper dem bag. Ja, det er fint. Der var en... Var det en EX, eller var det en... Jeg tror, det var en EX. Eller var det en SR? Du skal ikke have for høje forventninger. Skal nok lade være. Ja, en Lati. Mega hvad? Latias eller Latios? Nej jo, det er mega kort nu. Ja. Der er clue i navnet på sættet. Jo, tak. Ufa. Ja, ja. Bjarne og Dorte kommer i morgen. Nej. Nå. Nej, ingenting. Kom så. Kom så, men det er godt. Og så stiller vi bare toiletpapirerne derude på hylden, så kan folk bare tage efter behov. Tank Growth. Mechamite. Jeg kan godt lide det der med det helt, hvad hedder det, sådan helt flot. Eller, jeg kan godt lide, at kortene, de er sådan helt hollow. Der er ikke noget pattern i, eller sådan, der er ikke noget... Ja, det kan jeg også godt lide. Det holder det simpelt. Jamen altså, jeg kan godt lide, at de ændrer det, de skifter det. Sådan Det er fedt artwork, det der. Mhm. Satan, man. Celebi. Mega Absol. Så vi har fået 2 mega indtil videre. Ja. Og det er bare EX, og det er bare dobbelt værd. Ja. Bedre end det. Absolut. Vi vil godt have, vi vil godt have Absolut. lidt mere. Ja. Body puffing. Hvad er det? En SR? Det er en SR, ja. Nå, det er der også der. Hvor står det? Står der nede et sted. Nej, det gør det ikke. Men er det en SA'er? Nej. Det står der ikke. Det var det, du sagde. Nej, jeg siger, det er en SR. Det var det, jeg sagde. Jeg sagde, nej, en 2 SA'er. stjerner. Der er 2 stjerner, og så står der... Ikke noget. Ja. Der står ikke noget for den. Og det er på de japanske. Jo. Det er på de japanske, så er det dig. Det ser fedt ud. Du fik ikke noget, eller hvad? Jo. Har jeg filmet det? Ja. Jeg sidder og er fuldstændig... Jeg tror også, jeg er træt efter køreturen. Min hjerne, den skal lige lufte lidt. Bare lige en lille guld en til at starte ferien på. Nu har vi fået den der, så kommer der ikke mere. Jo. Nej.
Og det bliver helt sikkert dig, der får den fra. Det er ikke min held, der bringer det. Det ved du da ikke. Jeg har da ikke fået noget godt i 100 år nu. Nej, det er det. Det er derfor, nu er det ferie, så... Det er også dig, der fik guardpacken. Det er rigtigt, ja. Så den får jeg ikke. Nej. Ja. En lille eksekutor. Eksekutor. Er der guardpack i det her? Det er der jo. Nej, jeg tror kun det er special set, der kan være guardpacks i. Nej. Er der en bips? Ja, det var der. Jeg har fået vaps nu. Hvor redder situationen? Fedt, mand. Det er den gode, Magnus. Den vil vi gerne have. Den vil vi rigtig gerne have. Sådan. Er det den der fisk? Den er god. Og den ser også nogenlunde centreret ud, faktisk. Jamen altså, Ja. det er mig, der bringer hilsene. Ja. En AR. Kom så, Vika. Det er ikke noget at sige til. Nej. Ja. Mega Gardevoir. Så er det LPM til dig. Ja. Og kodekorten er grønne nu. Ja. Nu tror jeg to. Nej, Nej, en Sedinja også. Hold op, mand. Hold op, nu kører det bare. Alle hitsene står i kø nu. Kan vi se noget guld? Yes. Vil du filme mig, mens jeg lige åbner? Det vil jeg gerne. Oh. Ja, der var det et lille problem der. Hvordan holder man det? Helioptile. Iron Defender. Solrock. Riolo. Crawdaunt og Cernis. The Salt. Mente. Rescue Ruins. Hvad er det, jeg kan se? Det er bare... Jeg kan se noget der. Kan du? Ja, jeg kan dernede. Jeg er egentlig. Nej. Jo. Jo, du kan. Det er ikke guld, men det er godt. Det er mobile. Er det endnu en? Ja, mega mobile. Hvor meget har du set af det her sæt, mand? Meget. Mega mobile. Nøjt, mand. Tag kortet på det første 2 cm. Ja, desværre. Lunaton. 3 pakker. Ja. Nope. Det er da ikke dig, der bringer det. Jamen altså hitraten i de her, den er ikke... Nej, det var ikke godt. Det var mobile, der var på problemet. Redder dagen.
Mega Venusaur. Butik. LPM. Er der noget? Kan vi se noget? Noget guld? Nej. Nixon Bixen. Det bliver i næste. Hej.